Vejle den 1. oktober 1943. Kære Karen, tak for dit sidste brev. Jeg håber virkelig, at Erik har fået det bedre oven på sin influenza. Vi er jo ikke så unge, som vi har været. Det er især heldigt, at influenzaen ikke udviklede sig til noget slemt i en tid, hvor jeg hørt, at ventetiden skulle være uendelig på sygehusene. Her i Vejle kæmper vi også med sygdom, men heldigvis er lille Albert ikke blevet ramt. Både Harald og jeg har døjet med en slem forkølelse, men det er også svært at holde af varmen, når det eneste man har at fyre med er våde klumper tør, som Harald har gravet op fra mosen med en halvråden skovl. Jeg håber, I har bedre muligheder for at skaffe varme i Blåvand. Albert er nu 6 år og er startet i skole, som tiden der går. Albert kommer altid glad hjem fra skole og fortæller om sine nye venskaber. Dog er der et, jeg ikke er så tryg ved. Albert har fået en ven med efternavnet Meyer, som er mørklødet, men jeg kan ikke nænne at udtrykke mine bekymringer for deres samvær. Harald har det også fint i denne tid, med undtagelse af forkølelsen. Harald er begyndt at arbejde en time længere. Nu arbejder han til 6:30, hvilket vagte på en ubehagelig overraskelse, da han en dag ikke kunne nå hjem inden spærretiden og måtte sove i møllen. I sidste uge tog Harald nogle fridage for at deltage i Vejles 10-kampsturnering, hvor han tog en flot 5. plads ud af de 37 deltagende, hvilket jeg er meget stolt af. Dog måtte Harald løbe i sine arbejdssko, da vi ikke havde råd til et par løbesko. Vejret i Vejle er dejligt for tiden, så Albert og jeg tog på en svampetur i Nørreskoven. Harald kunne desværre ikke deltage, da han skulle indhente de arbejdstimer, han havde brugt på 10-kampen. Vores tur blev desværre spoleret af luftalarmen, så vi måtte søge dækning. Apropos sirenerne har de ført til mange søvnløse nætter. Vi nåede kun at glæde os over, at Albert var stoppet med at holde os vågne om natten i 2 måneder, før sirenerne overtog. Harald har overvejet at skifte arbejde på grund af belastning i ryggen og de lange arbejdsdage. Så da tilflytningen af en fabrik, der producerer mælkesukker, blev annonceret, søgte Harald straks en stilling. Vi venter stadig på svar fra ansøgningen. I begyndelsen var vi imod svorbørshandel, men eftersom jeg ved, at et barn i voksalderen skal have meget mad, er det blevet en fordel, vi kender købmanden personligt. Kan I klare jer med jeres del af rationeringsmærkerne, eller har I problemer ligesom os? PS. Hver aften sendes en fabelagtig koncert med radiobanet. Den kan jeg stærkt anbefale. De bedste hilsner, familien Knudsen.